Whoa. Hvem er du? Jeg har stillet mig selv det samme spørgsmål. Er jeg søn af en panda? Er jeg søn af en gås? Er jeg elev? Er jeg lærer? Det viser sig. Jeg er alle de ting. Jeg er dragekrigeren. Er du med? Kan du se mere kæmpe drage? Bered dig på min torden! Det var fedt! Hvad med en bid frokost? For jeg er mega sulten. Jeg skal nok få din, om det så skal tage mig 500 år mere. Snikke, snikke, snak, snak. Snik. Snak. Hvis du er så vild efter min chi, så tag den da. Nej, det er for meget! Det er for meget!